Vi lærer og måske også vores klienter at kende, ikke? Det er det. Det er det. Og folk er vidt forskellige, både sådan i forhold til, hvilken træning, der udvikler dem faktisk, men også bare, hvad de bliver motiveret af. Og der er der jo også et kæmpe overlag. Og overlagt. Den sidste, det er, den vil jo vinde over, hvad der er. Hvad der udvikler dem bedst, fordi at motivation og det at få trænet vil jo i sidste ende skubbe dem længere end et godt træningsprogram på papiret. Ja, og tit så er der jo også det overlap, at hvis det er træning, der er motiverende og fedt for dem, så udvikler det dem også mere, fordi at så presser de sig også indirekte. Yes. Også selvom det ikke er det teoretisk helt optimale program med styrkekurver og tempo, og det ene og det andet, der er fuldstændig skemalagt. Velkommen til træningsteamen. Træningsteamen er for dig, der vil have mere viden om styrketræning og om kost. En podcast fri for bro science og quick fixes. Vi er din værter, Steffen Fisker. Og Nikolaj Bak. Jeg er medlejr af styrke og har en bachelor i idræt. Jeg er også medlejr af styrke, og jeg har en bachelor i medicin med industriel specialisering. Og hvis du ved os noget, så ring til os. Ej, hvorfor noget? Hvis du ved os noget, så skriv til os. Ja, så skriv til os, hvis du kunne tænke dig en uforpligtende snak med os eller en af vores trænere og coaches i Styrk. Og ved du hvad? Det kan du bare gøre på styrkmig.dk. Det er fordi, jeg har fået kaffe nu. Du er helt vild. Og samtidig er overtræt. Du er vanvittig. Ja. Og nu er vi jo i Randers, så når du siger kaffe, mener du så kaffe? Det er kaffe. Okay. Ja. Det er ikke en bane noget. Eller? Massive mængder alternativt flormelis. Nej. Nå. Nej, det er godt at høre. Nej, det er bare kaffe. Jeg har sovet ikke så meget nat. Ja, det er farligt ude. Dad life, ja. Ja, dad life. Fortæl din dad joke. Kan du det? En dad joke? Ja. Skal jeg lige se, om jeg har en her. De er jo så dårlige, Dan. Det var en, jeg fik ChatGPT til at se. Så er der. Hvordan får man en bodybuilder til at smide på et billede? Det ved jeg ikke. Sig squat. Ha. De elsker det. Sådan. Ja, det var meget god. Ja, man kunne lige, okay, man kunne lige fange den. Hvordan kan du spotte en løber eller crossfitter til en fest? De fortæller dig det. Ja. Bare vent et øjeblik. De skal nok finde måde at starte samtalen på. Sandt. Ja, ChatGPT kan ting. Ja. Eller det, jeg har faktisk aldrig brugt det, men... Hvordan fik skelettet nok calcium? Han drak en milkshake. Medik. Hvad? En medik-shake. Der må være calcium i mælk. Ja, men altså... Milkshake og milkshake må da være det samme. Ja, jeg tror lige... Altså, jeg er ikke bange for, at kunstig intelligens kommer til at overtage helt endnu, ikke må jeg indrømme. Nej. Hvad sagde et æble til en appelsin? Du appellerer virkelig til mig. Nej, okay. Ja, der var god nok. Nå, heldigvis så har vores lyttere stillet os bedre spørgsmål, end en ChatGPT åbenbart stiller dig, når det er dad jokes, den skal producere. Yes, så vi har været inde på træningsteamgruppen, og vi har taget nogle af de spørgsmål, der er kommet derinde. Vi har faktisk taget 3 spørgsmål. Vi har jo tidligere haft de her Q&A-episoder, hvor vi har svaret kort på en masse forskellige spørgsmål, og det er super fedt, men det kunne også være lidt sjovt at have en episode, hvor vi går lidt mere i dybden med færre spørgsmål. Så det er det, vi kommer til at gøre her. Vi har udvalgt 3 spørgsmål, som vi tænker, der er ret mange, der vil kunne drage fordel af og høre vores svar på. Mm-hmm. Og så diskuterer vi ligesom dem i forhold til vores... hvad forskning viser, men selvfølgelig også vores praktiske erfaringer, og hvordan vi ligesom bruger de her forskellige redskaber, vi snakker om i praksis. Ja. Ja. Og som altid, hvis du nyder at lytte med på træningsteamen, og hvis ikke du gør, så lyt dog til noget andet menneske, så må du meget gerne skrive en positiv anmeldelse i din podcast-app, eller smid et like og en kommentar i YouTube, alt efter hvor du ser/lytter med. Det er altid en kæmpe hjælp. Ja, subscribe på YouTube, så får man også opdatering på, hvornår. Også det, og på YouTube kan man sige, der er det jo ikke kun træningsteamen, vi lægger ud, der lægger vi også masser af videomateriale ud. Blandt små andet reels med, og sådan noget. Blandt andet med, reels, og de hedder faktisk shorts på YouTube. Ja. Og videoer af Niklas, der bliver prylet igennem diverse frygtelige ting. Ja, det er og mig, der banner i øvrigt. Ja.
Ja. Du har bandet i en ny video. Ja. Din slemme dreng. Ja, lige præcis. Jeg var lige sur en morgen. Ja. Jeg tror, du sagde fanden, ja. Faktisk. Så det var skidt. Ja. Ja, så hvis man kan tåle sådan noget groft sprog, så kan man abonnere på vores YouTube-kanal. Ja, fordi det er ikke bippet ud endnu. Nej. Og, men til gengæld så er træningsteamen jo heldigvis helt blottet for grimt sprog. Ja. Ja. Den er fuldstændig appelsinfri, så den appellerer til de rigtige lyttere. Oha. Shit, man. Ja, man kan godt mærke, det ved at være sent på dagen, hva'? Det var før, du hentede den tilbage igen. Tak, tak. Ja. Ja. Så har jeg gjort mit for den her episode. Ja. Vil du tage resten? Jeg tager resten. skal vi starte fra toppen? Det er et dejligt lige til spørgsmål, det her, men jeg tænker faktisk, at der er rigtig, rigtig mange, der godt kunne bruge at få noget at vide omkring det her. Så spørgsmålet er fra anonymt medlem, og det er jo også det fede ved vores træningsteamgruppe, det er, at man kan også stille sine spørgsmål anonymt, hvis man af den ene eller anden grund ikke vil have ansigt på derinde. Så endelig hop ind på vores gruppe træningsteamen inde på Facebook. Der er der både mulighed for at stille spørgsmål, som kan komme med i podcasten her, men også få svar fra os og vores sindssygt dygtige trænere derinde. Og det ved der ikke ind med alle mulige dumme spørgsmål og svar og sådan noget, fordi vi sorterer selv ud i de spørgsmål, der kommer ind, så yes. Alle kan bare ikke skrive noget derinde. Altså, det meste bliver godkendt derinde, men der er selvfølgelig også en gang imellem noget, hvor der kommer reklamer og diverse ind, som vi ikke godkender. Det kan vi lige sortere fra. Præcis, så der er ikke en masse spam, der er gode spørgsmål, som vi vælger ud, fordi vi tænker, at det kan andre få drage nyt af, og så svarer vi på det. Eller folk, der snakker helt anderledes til andre på internettet, end de gør i den virkelige verden, de får også lige et pænt skub ud af døren. Ja. Så det er faktisk et rigtig godt sted at være. Træningsteamgruppen på Facebook. Nå, hvor ofte skifter man program, indtil man stagnerer i vægt, eller hver 5. til 6. uge, hører meget forskelligt? Hvad vil du sige til den, Steffen? Jeg vil sige A, hvis det er de to muligheder, der er, indtil man stagnerer i vægt. Ja. Fordi, hvis man kan vælge mellem de to. Ja, lige præcis. Men det er jo super individuelt, fordi at der er mange, altså jeg skifter tit ud i programmet for mange, inklusive mig selv, men også for mange klienter efter en 4 uger, typisk stemme med 4-6 uger, fordi folk bare har brug for lidt forandring. Mm. Ikke, at det skal være en masse forandring, som man går fra for eksempel back squat til benpres, som er en relativt stor forandring, men det kunne bare være en back squat med pause i bunden til uden pause i bunden, eller en skrå variant i dumbbell press til en flad variant. Altså sådan lidt mindre ændringer, hvor det tit er nok til lige at gøre træning lidt mere spændende igen. Yes. Og det gør jeg typisk med hver 4. og 6. uge for de fleste. Men der er også nogen, der godt kan lide at køre længere, og jeg har det sådan, altså træning skal jo først og fremmest være sjov, hvis så får vi det gjort. Og hvis man har det fint med programmet, og man synes, at man kan progredere stadigvæk, jamen altså, så er der ikke noget vejen for at køre det længere tid. Mm. Men begynder man at stagnere nogle enkelte øvelser, så skal du ikke skifte programmet ud, men måske bare den øvelse. Yes. Så du skal ikke sådan tænke på et nyt program og ny split og sådan noget. Altså, hvis du stadigvæk rykker dig fint i din leg extensions og dumbbell curls, jamen altså hold den af programmet, altså fordi at så er der jo stadig gains at hente, så er der ingen grund til at skifte ud bare for at gøre det. Og det synes jeg, det er en mega god pointe, det der i forhold til programskift, fordi der er mange, der tænker, at når man gifter noget ud i programmet, altså det er ligesom, nå, nu er jeg færdig med det her program, nu skal det hele skiftes ud, kontra at det er en meget mere sådan, hvad skal man sige, organisk og intuitiv proces på en eller anden måde, med at man ser på de enkelte øvelser, og hvornår giver det mening at ændre i en enkelt øvelse. Ja, jeg ender tit mere i supportøvelser, kan man kalde det, altså hvor tit hovedløftende squat-variant, dødløft-variant, pres-variant, meget sådan nogenlunde det samme inden for nogle små variationer, hvor de andre, det kan mixe lidt mere op, hvor der er lidt mere altså leg med det. Ja. Kan man sige, det er også en lidt mindre vigtig del af træning, fordi det er jo tit A og B-øvelserne, der er de vigtigste, og så bliver det jo lidt mindre vigtigt, jo længere ind i programmet vi kommer. Ja, så der er faktisk der er rigtig fleksible rammer for, hvor ofte man vil ændre på sit program. Ja. Og jeg synes, den største faktor, i hvert fald for langt de fleste klienter, jeg har, så er den måske noget andet, hvis det sådan er eliteatleter og sådan noget, der skal peak til en konkurrencedag eller sådan noget. Men der skifter man endnu mindre, fordi de skal være gode til noget særligt. Så er det endnu mere specifikt på en eller anden Præcis, måde. Ja. Men der vil jeg sige, så langt den vigtigste faktor er motivation. Altså netop det her, som du siger med, okay, jamen, hvordan holder vi det nogenlunde spændende for den enkelte? Ja. Og det kan se vidt forskelligt ud. Altså, så,
Så meget ofte, når vi kommer til sådan slutningen af et program, så noget af det, jeg sådan lægger mest vægt på, jamen det er simpelthen at spørge klienten, okay, er der noget af det her, der keder dig nu? Er der en øvelse, du tidligere har haft på, som du begynder at savne? Er der noget, som du rigtig godt kunne tænke dig at beholde i programmet? Og så er det faktisk primært det, der sådan bestemmer, hvad vi vil ændre. Ja. Igen, det er selvfølgelig ikke klienten, der sådan siger, altså det er jo ikke klienten, der sidder og laver træningsprogrammet, fordi de kommer også til mig for at få den sådan træningsfaglige sparring på, hvordan det skal se ud og sådan noget. Men det er jo så inden for de rammer, hvad de rent faktisk synes er fedt, som jeg så kan tage højde for og ændre det derudfra. Altså sådan, at jamen, hvis de synes, det er super fedt at lave benpres, og de ikke har haft den på en lang periode, jamen så kan den fint komme på i stedet for en back squat for eksempel. Altså nogenlunde samme træningseffekt. Ja. Og jeg vil sige, jamen, jeg har klienter, der har haft næsten samme træningsprogram gennem et helt år, fordi de bare trives rigtig godt på den struktur, og faktisk bliver ved med at lave fremgang på det. Man skal bare passe på med at bedømme fremgang fra uge til uge. Fremgang kan også være fra måned til måned. Altså, præcis. Nogle gange låser vi lidt for meget ind på den her progressive overload og tænker, om det skal være fra hver uge til den anden, at der sker noget. Ja. Det behøves det ikke. Altså, der skal bare være en retning og en udvikling i træningen. Sådan overordnet set. Det er også det der med, altså man kan jo, hvis man kører back squat på, lad os sige, man kører 80 kilo, altså så kan det jo godt tage flere uger så op alle sættene til 82 kilo. Mm. Du ved, altså så er der en lille fremgang, men det er jo det der med, at så skubber man det fra uge til uge, hvor man har flere og flere sæt på et nyt topsæt. Ja. Og så tager det jo bare lidt længere tid. Og så kan det også være forbedret teknik. Okay, de var mega tunge i sidste uge, når i den her uge, der var de bedre. Det var samme kilo, men overskuddet var bedre. Det er altså også en fremgang. Yes. Eller lad os sige, at man den ene uge kører 4 sæt af 8 gentagelser på 80 kilo i sin squat. Næste uge kører man det samme. Næste uge kører man 9 gentagelser på første sæt og 3 sæt, eller 8 gentagelser på de sidste 3 sæt. Hmm. Det er stadig også fremgang, og det er stadig progressiv overload, også selvom det kommer lidt langsommere. Og omvendt så har jeg klienter, der meget oftere får at skifte ud i træningsprogrammet. Vi lærer jo også vores klienter at kende, ikke? Det er det. Og folk er vidt forskellige, både sådan i forhold til, hvilken træning, der udvikler dem faktisk, men også bare, hvad de bliver motiveret af. Og der er der jo også et kæmpe overlag. Og den sidste, det er, den vil vinde over, hvad der er. Hvad der udvikler dem bedst, fordi at motivation og derfor trænet vil jo i sidste ende skubbe dem længere, end et godt træningsprogram på papiret. Ja, og tit så er der jo også det overlap, at hvis det er træning, der er motiverende og fedt for dem, så udvikler det dem også mere, fordi at så presser de sig også indirekte. Yes. Også selvom det ikke er det teoretisk helt optimale program med styrkekurver og tempo, og det ene og det andet, der er fuldstændig skemalagt. Altså, dumbbell lateral raises er objektivt set en dårligere øvelse end cable lateral raises, fordi at det er nemmere at få fokus på den forlængede position i cable lateral raises. Men jeg har da også masser af klienter, der laver dumbbell lateral raises, fordi at den er nemt tilgængelig til dem, og den er let at lave i supersæt med deres pulldowns, eller hvad det nu er. Og måske de bare synes, den er federe. Altså. Yeah. Og det er det samme sådan med øvelsesvalg selvfølgelig, som i programmering. Det kommer rigtig meget an på, hvad folk synes er sjovt og motiverende, hvor ofte vi ligesom skifter ud i det. Der er nogle overordnede ting igen. Har man siddet fast i den samme struktur i lang tid, okay, skal vi så ikke begynde at ændre på nogle ting? Men som du siger, det behøves ikke nødvendigvis være, at man skifter hele programmet ud eller øvelserne ud. Det kan være, at vi begynder at arbejde med noget tempo eller justere på antallet af sæt eller bruger en overload-teknik deri, hvor man måske kører langsomt ned og holder pause i bunden, eller hvad det nu kan være. Det kan også være sådan noget som dropsets, eller når det er overload-teknikker. Ja. Så der er rigtig mange måder at lave program på, og man behøves i hvert fald ikke skifte program hver 5. til 6. uge, eller nødvendigvis skifte program, når man stagnerer. Nej. Det kan være fint nok at give. Eller deload fast hver 4. uge. Nej, lige præcis. Så skemalagt behøver tingene slet ikke at være. Og man kan godt nogle gange stagnere, og så lige have en 2-3 uger, hvor det, så er det det, man laver, så er det stabilt. Og så lige pludselig, så rykker man sig igen. Den der idé om træning som sådan noget, som vi kan forudsige præcis, hvordan man har udviklet sig om 12 uger, det er slet ikke sådan, det fungerer. Nej. Det er meget mere sådan en, i hvert fald i mit synspunkt, sådan en proces, hvor man ser på, okay, jamen, hvordan ser det ud nu? Er der noget, der giver mening at skifte ud lige nu? Det kan vi ikke vide, om der skal skiftes ud i det om 12 uger.
Det kan være en overordnet filosofi, man bruger, at man ligesom siger, når man hver 6. uge skifter jeg ud i min klienters program, for at holde det spændende, eller for overordnet at sørge for, at vi ligesom sørger for at ændre i nogle parametre, så der bliver ved med at være en eller anden stimulus. Men det er ikke noget, man behøver at gøre, og det er faktisk heller ikke den tilgang, jeg sådan er mest fan af at bruge. Nej. Så det kommer altså, an på. Jeg gør det oftest, sådan, ja, typisk er nok sådan hver 4. uge, sådan... Men det er jo altid, jeg ved jo også, hvad for nogen, der sådan oftest ændrer mere, ja, ved, hvor nogen de sådan kan, ja. Men det lyder også mere, som om det er justeringer, end som... Det er ikke et nyt program. End at det er sådan programskift på en eller anden måde. Det er justeringer, hvor jeg justerer lidt i reps og så videre. Lige, ja. Okay, nu den her push-up-variant har kørt fint, nu er du klar til next level, og sådan, altså, så det er, ja, ja, en ovenbygning, kunne man nærmere kalde det, end et nyt program. Altså fordi, og det er egentlig lidt sjovt, når jeg ser tilbage på mit træningsprogram, hvis vi går et år eller halvandet tilbage eller sådan noget, så ser mit nuværende træningsprogram markant anderledes ud end det. Men jeg synes ikke, jeg har skiftet program på noget tidspunkt i den proces. Jeg har bare lavet justeringer undervejs, og over lang nok tid, jamen, så ender de justeringer med, at man til sidst er på et nyt træningsprogram. Men det er sådan en akkumuleret proces, hvor man lidt mere løbende tilpasser alt efter behovet. Ja, og lyst. Ja, det er selvfølgelig som træner, er det lidt mere omstændigt, det der med, som du siger, at justere i stedet for bare at skifte program. Men jeg synes også, der er nogle rigtig gode argumenter for ligesom at se på det på den måde. En sådan standard, hver 4. uge, der skifter vi alle øvelserne ud. Ja, eller hvis man har sådan nogle faste templates, der bare ligger, så starter alle med program A, og så bagefter går de til program B, jamen... Hvorfor det? Ja, ja. Altså, de har formentlig udviklet sig mere, hvis man havde kigget på, hvad der fungerede godt i programmet, og hvad der fungerede dårligt, og så justeret efter det. Ja. Ja, det kræver mere også som træner, men det giver også et bedre produkt. Ja. Jeg vil også sige, da jeg startede helt sådan for lang tid tilbage som ny træner, så havde jeg også den der idé om hver 4., 6. uge eller sådan noget. Der skal vi skifte ud i øvelserne. Men det var også nogle gange, så spurgte folk sådan, jamen, jeg har lige begyndt at lave rigtig god fremgang i back squat. Må jeg ikke godt få lov at lave den noget mere? Ja, altså, man kan ofte holde gang i fremgangen meget længere end de der standard 4-6 uger. Ja. Hvis man griber det lidt fornuftigt an og ligesom tager det gradvist i stedet for, når vi skal stige 2,5 kilo for hver uge, ellers så kan vi lige så godt droppe øvelsen. Det ser jeg ikke rigtig noget argument for. Særligt ikke, hvis man gerne vil være god til squat. Altså, så skal man jo også øve det. Ja. Var det ikke svar på den? Det synes jeg. Jeg tænker i hvert fald, at der kommer nogle pointers, man kan bruge derude i forhold til, hvor ofte man skal skifte program. Så var der et andet spørgsmål her. Er PT i gang med en ADHD-udredning? Derfor er opslaget anonymt. En af mine udfordringer, og en af dem, der fylder mest for mig, er min ustrukturerede tilgang til min træning, for jeg elsker at træne og at løbe. Det hjælper mig til at mærke min krop. Hvordan får jeg struktur på min træning? Hvordan skal jeg gribe det an? Hvordan finder jeg et program, jeg kan følge? Og så videre, og så videre. Hvad er jeres bedste råd? Altså, den er meget svær at svare sig præcis på, fordi at den er meget groft stillet op. Det svarer lidt til, at du skal lave en ret ud fra 10 ingredienser, men du har ikke fået ingredienserne at vide. Ja, så man kan sige, og sådan er det jo næsten altid med svarene på det her, at svaret er jo altid overordnet set, det kommer an på. Ja. Men så kan vi jo snakke om nogle af de ting, det sådan kommer an på. Og jeg vil i hvert fald sige noget, der måske kan være godt at være opmærksom på, er, at det behøves ikke at være sådan enten eller ting mellem overhovedet ikke struktureret eller super struktureret. Og det er måske heller ikke den vej, man skal gå til at starte med. Sådan i forhold til, hvis man godt kan lide, at der er et lystelement, og et grad af spontanitet og sådan i sin træning, og også sådan lidt, at man kan være sådan lidt intuitiv om, hvad man laver på dagen, at så behøves alt ikke være skemalagt ned til mindste detalje. Nej. I forhold til pausetid og tempo og sæt og reps og så videre, men faktisk også lige præcis, hvilke specifikke øvelser vi laver. Og det er jo der, vi ligesom kan være på et spektrum over, okay, jamen, hvor stor struktur vil vi have? Ja. Ja, for man kan godt have en tendens til at gå fra ingen til rigtig meget. Ja, ja. Hvor at man måske som person vil trives bedst på en ting midt imellem. Ja. Altså, så det kunne være sådan noget som at lade starte med at sige, jamen, planlæg, hvor mange dage vil jeg gerne træne om ugen. Måske få lagt ind i sin kalender. Hvilke dage skal det være, jeg træner på? Hvor lang tid? Ja, hvor lang tid.
derefter, så kunne man jo så se på selve træningsprogrammet, hvor at selvfølgelig der er noget godt i spontanitet, men der er også næsten altid noget godt i at have en overordnet struktur for, hvad man laver. Altså, ja. Fordi ellers bliver det meget tilfældigt. Ja, for afhængig af, hvor meget man er til rådighed, så har man også nogle flere muligheder med træningen. Ja. Så for særligt, hvis man kigger ind i, okay, vi vil gerne have en 10-20 sæt for en given muskelgruppe på en uge. Mm. Om man så har to træninger til rådighed, eller fire træninger, det gør en væsentlig forskel. Yes. Og der er også noget i, at man kan også ende med at bruge en masse energi på sådan overvejelser om, hvilke øvelser skal det være i dag, når jeg står dernede, og så videre. Man kan næsten gå i den der sådan paralysis by analysis, hvor man sådan bare overtænker det hele, kontra rent faktisk at få trænet. Ja. Så jeg vil sige, der er noget godt i hvert fald at have nogle øvelseskategorier, man ligesom lægger ind i sit program, så det kunne være næste step. Altså, så det kunne være sådan noget, hvis vi siger, at man træner tre gange om ugen, jamen så kan det være, at man har sat det op sådan for sig selv, at jeg har en squat-bevægelse, så har jeg en presbevægelse og en trækbevægelse, så har jeg en bagsidebevægelse, og så har jeg måske en sidste øvelse, der kunne være core eller noget skulderstabilitet for eksempel. Ja. Så det vil være sådan en opbygning, jeg bruger med ret mange klienter faktisk, når jeg sætter deres træning op, hvis vi sådan snakker 2-3 træninger om ugen. Ja. Så kan det være, at man vil plotte ind på de forskellige dage, hvilke øvelser man gerne vil lave, men det kan også være, at det er noget, man tager på dagen, sådan at man ved, okay, jamen, når jeg kommer til min squat-bevægelse, jamen, så er det enten squat eller benpres, jeg laver her. Min presbevægelse, det er bænkpres eller push-up, jeg kører. Min trækbevægelse, det vil være noget pull-downs eller rows for eksempel. Min bagsidebevægelse, det vil være dødløft eller leg curls. Og så har jeg noget skulderstabilitet eller core, jamen det kunne være sådan en dag, så laver jeg hanging leg raises, og så den anden dag, jamen så bliver det... ekstern rotation. Ja, enarm skulderpres eller et eller andet. Men sådan, at man ligesom sikrer, at der er en overordnet struktur. Og også det her med at få sat på, jamen hvor mange sæt vil jeg køre af hver øvelse. Sådan at det ikke er sådan, den ene dag, der laver man 2 sæt af sin squat-bevægelse, og den anden dag laver man 6 sæt. Ja. Det bliver for kaotisk i forhold til at skabe en retning og en udvikling i ens træning. Så egentlig helt opfra i forhold til det her, så vil jeg egentlig bare se det som at lave et træningsprogram. Altså hvor man starter med de store ting. Okay, hvor ofte vil jeg træne? Hvilke øvelseskategorier træner jeg? Hvilke øvelser laver jeg? Hvor mange sæt? Hvor mange reps og gentagelser? Pausetid, tempo osv. Og så kan man slutte på det lag, der ligesom føles mest fleksibelt og realistisk for en. Ja, mærk efter undervejs, hvornår det begynder, okay, nu begynder jeg at miste motivationen, begynder det at blive en barriere, okay, så skal jeg ikke strukturere mere, så skal jeg lige tage et step tilbage. Ja, 100%. Og jeg tænker, for mange kunne jeg forestille mig, et godt sted at starte vil være det her med at få bestemt, hvor mange træningsdage, hvilke øvelseskategorier, få sat 2 øvelser på hver kategori, så man har noget at skifte imellem, og man har en idé om, okay, hvordan kunne det se ud, og få sat antal sæt på, og så have en idé om, hvilke sådan antal gentagelser, der nu passer i de her øvelser, så man ikke laver 5 reps i squat den ene dag, og laver 20 reps i squat den anden dag. Det kunne være et sted, hvor man kunne starte. Ja. Og ellers så er det jo faktisk også sådan noget, som mange de får en træner for. Altså, jeg skulle lige sige, det er jo en god motivation for at få en træner også. Ja. Fordi han vil jo kunne gøre det hele for dig, hvis det hele virker uoverskueligt, og du faktisk gerne vil være rigtig struktureret, men du ved ikke, hvor du skal starte. Det er jo det, man hyrer en træner til. Ja, og vedkommende vil også kunne hjælpe med at finde en struktur, der lige sådan er tilpas struktureret, men heller ikke for meget i det tilfælde. Så han vil forhåbentlig stille alle de rigtige spørgsmål, sådan at han kan levere et produkt, som du er meget svært tilfreds med. Mm. Det er i hvert fald det, jeg hører fra mange klienter, det her med, at en af grundene til, at de ligesom har mig til at stå for træningsprogrammet, jamen det er, at så skal de ikke tænke over træning, når de skal ned og træne. Ja. Så kan de faktisk bare få lov at træne, og de ved, at strukturen er ligesom lavet på en måde, hvor at den vil give nogle resultater. Ja, og samtidig så lærer man jo også noget om, hvordan man på den anden side af det her forløb selv kan skrue sin træning sammen. Ja. Men nu har vi i hvert fald taget jer ind i nogle af de sådan overordnede tanker bag det. Ja. Yes, så nu har vi haft lidt om sådan træningsprogrammering og hvad der er vigtigt derinde for. Så fik jeg også et sådan ernæringsmæssigt spørgsmål, så får vi jo lidt af det hele her. Der er blevet spurgt
umættet fedt versus mættet fedt i forhold til forbrænding, sundhed, brugbarhed osv., er forskellen vigtig? Og ja, jeg vil sige, forskellen er vigtig, men vi kan heller ikke kun dele op i mættet og umættet fedt. Så sådan traditionelt set, så har man jo sådan helt groft set på det som, mættet fedt er det usunde. Det er det, der påvirker vores blodtryk og kolesterolværdier og risiko for hjertekarsygdom og så videre negativt. Og så er der ligesom de umættede fedtsyre, det er dem, der påvirker sundheden positivt. Og så sort-hvidt er det ikke helt i virkeligheden. Så man kan sige, når det kommer til mættet fedt, hvorvidt det er problematisk. Først og fremmest handler det selvfølgelig om mængden, som det gør med alt andet. Mm-hmm. Men det handler også om typen af fødevarer, det kommer fra. Så hvis man ser på sådan noget som smør, eller i nogen grad kokosolie, så ser det ud til at påvirke kolesteroltallet og risikofaktorer for hjertekarsygdom negativt, altså øge risikoen for det. Hvorimod, jamen, sammenligner man et højt indtag af ost med et højt indtag af smør, så ser osten ud til at forbedre kolesterolværdierne. Som også indeholder mættet fedt. Ja, lige præcis. Og det er jo ret interessant, fordi vi har begge to kilder til mættet fedt, og begge to er faktisk et mælkeprodukt. Men de påvirker sundheden forskelligt. Og der er nok både noget i, at det kan være, at fedtet er på en forskellig form i de her to fødevarer, eller det er det. Men der er også det med, at vi skal se på den komplette fødevare. Så i stedet for kun at se på osten, som den bidrager med mættet fedt, okay, hvad bidrager den med i det hele taget? Og det er der, at det bliver meget sådan ernæringsteknisk specifikt, og det var noget af det, jeg underviser i på kostvejlederuddannelsen, det her. Men sådan, når vi ser på en hel fødevare som ost, jamen der er noget calcium i, som faktisk er med til at binde noget fedt i fordøjelseskanalen, som ikke bliver optaget. Vi har nogle forskellige vitaminer og mineraler. Vi har et højt proteinindhold, som er med til at øge mætheden, når man ligesom spiser den her fødevare. Hvor at i smøret er ret meget en koncentreret kilde til fedt, der ikke har nogen store sådan mæthedsværdi eller bidrager med andre sådan sundhedsfremmende næringsstoffer. Så selv hvis vi siger, at det mættede indhold eller det mættede fedtindhold i osten i sig selv vil være problematisk, hvis vi ligesom tog det ud, så er det ikke, når vi ser på det i den kontekst, det indgår i fødevaren, fordi den bidrager med andre gode ting. Ja, og fordi vi altid spiser det på brød. Det betyder også noget, hvad man spiser det sammen med. Det er faktisk rigtig vigtigt, det her med, at det vil altid handle om den samlede fødevare og den samlede kost. Så det er jo egentlig ikke, det er jo ikke engang kun den samlede fødevare, det er også det givende måltid, og den hele dag og den hele uge. Yes. Fordi man kan ikke vurdere bare på én dag. Nej. Ja, så kan det godt være, at man har en unge, der kun spiser pasta en hel dag, jamen så kan det være, at han spiser noget andet i morgen. Mm. Altså, så det er jo også mere sådan med at se det i et større billede. Ja. Men det er klart, at i det store billede kan man sige, at i forhold til mættet fedt, så er sådan noget som de helt koncentrerede kilder til det, altså smør, kokosolie, fløde, margarine, sådan nogle ting, ser overordnet ud til ikke at være gode kilder til det. Margarine er jo så lidt forskelligt, alt efter hvad det egentlig betyder i praksis, men hvor at de mere sådan, de kilder, hvor det indgår i fødevarer, altså hvor vi snakker for eksempel æg eller ost og generelt sådan syrnet mejeriprodukter, der ser det ikke ud til at være problematisk. Nej. I hvert fald ikke, hvis vi snakker super nu, højt indtag. Skal vi huske på igen, det er vigtigt at understrege, det handler om mængden, at du lige putter lidt fløde i din mørbare gryde. Klart. Det er ikke det, der gør, at den går fra god til dårlig. Nej, klart. På ingen måde, så det handler sådan om, hvor meget du indtager det. Yes. Så igen, men hvis det er store mængder smør, bacon, kokosolie, fløde osv., så er det problematisk, hvis det ligesom er det, der er kilderne til det. Og det er selvfølgelig super overordnet blik, det her. Og det er jo noget af det, vi går i dybden med, når vi sådan underviser om de her ting. Skal vi sammenligne det med umættet fedt, så må man overordnet sige, jamen så ser der ud til at være en positiv effekt, når vi skifter visse mættede fedtstoffer ud med umættede planteolier for eksempel. Så overordnet set kan man godt sige, at for de flestes vedkommende vil det ikke være dumt at spise mere af de umættede fedtsyre og mindre af de mættede fedtsyre. Men
det vil stadigvæk være sådan noget smør, bacon, fløde og så videre, som man vil skære ned på blandt de mættede fedtsyre, mere end at det vil være æg og ost for eksempel, der indeholder en masse andre næringsstoffer. Klart. Omkring det mættede fedt, jamen så sådan noget, der vil være godt at spise mere af, eller det umættede fedt, der vil man sådan noget som fed fisk, er noget vi har rigtig godt af at få mere af. Sådan noget som nødder er også rigtig fint at spise. Planteolie er også fint, men bidrager med meget koncentrerede kalorier, kontra når du rent faktisk får det fra fødevarer, hvor de ligesom indgår sammen med andre stoffer, og indgår sammen med, at der rent faktisk er noget tyggearbejde og så videre. Ja. Og man kan faktisk også se, nu blev der ligesom spurgt til sundhed og sådan noget, men der blev også spurgt til forbrænding. Og det er sådan en lidt mere interessant ting, fordi at der er noget, der tyder på, der er ikke så meget evidens på det her, men der er noget, der tyder på, at øger man sit samlede kalorieindtag, lad os sige, man spiser mere, fordi man gerne vil tage på, så er der noget, der kunne tyde på, at kommer en større del af det fra umættet fedt, så vil der være en større tendens til, at man tager fedtfri masse på, altså muskelmasse, kontra hvis en større del af det er mættet fedt. At så vil der være en større tendens til, at man har øget fedtmasse. Klart. Igen, det er ikke noget, der er særlig meget forskning på. Det er relativt spekulativt, og jeg er ikke sikker på, at jeg tænker, der er i hvert fald mange nuancer til den her forskning. Men sammenholdt med det argument, at vi ved, at det er generelt en overordnet set god ting at skifte noget mættet fedt ud med umættet fedt fra nødder og fisk osv., så synes jeg, det er et rigtig godt argument for, at hvis man nu gerne vil øge sit kalorieindtag for at tage på i vægt, det kunne være i forbindelse med træning, hvis man gerne vil opbygge muskelmasse. Det har vi i øvrigt optaget en episode om for ikke så lang tid siden, hvor vi snakkede om bulking, og hvor meget man egentlig behøver at spise ekstra. Mm. Så den kan man lytte tilbage efter. Men så synes jeg, det er et godt argument for, at man primært vil gøre det med umættet fedt. Ja. Altså så man spiser mere af fisk og nødder og oliven, end man gør af at begynde at hælde masser af smør og fløde og bacon og så videre i sin mad. Ja. Yes. Så det er godt svar. Det er sådan den helt overordnede det helt overordnede take på mættet fedt versus umættet fedt. Stærkt. Mm. Hvor længe har vi snakket? 31 minutter. Sådan. Så det har cirka været 10 minutter til hver spørgsmål. Ja. Ja. Det var fedt at kunne gå lidt mere i dybden med de her ting. Igen, der er stadig masser af nuancer, man kan dykke ned i, og det er jo der, hvor det er super fedt, at vi har det her podcastformat til også at kunne folde de pointer, vi gerne vil have lidt mere ud, end for eksempel i et Instagram-opslag, hvor man har et minut, hvis man kan gøre det i en video, og derfor altid vil misse nogle nuancer. Så dejligt, at podcastformatet det stadigvæk er en ting i 2023, og det hele ikke behøves at være forpulede dansevideoer på TikTok. Lad os slutte på den note. Lad os gøre det. Jamen, tak for spørgsmålene, og tak for snakken, Steffen. Ja, tak for snakken. Og tak fordi I lyttede med. Det var så afslutningen på denne episode. Hvis du gerne vil læse mere om træningsteamen og det enkelte afsnit, så kan du klikke ind på træningsteamen.dk. Og hvis du har spørgsmål til den enkelte episode, eller har forslag til emner, vi kan tage op i en fremtidig episode, så har vi en Facebook-gruppe, som du kan tilmelde dig. Facebook-gruppen hedder Træningsteamen, og herinde er der mange dygtige og kompetente mennesker, som sidder klar til at hjælpe dig. Hvis du kunne lide den her episode og gerne vil høre flere episoder, så er måden, du bedst hjælper os med det på, er ved at give os en god anmeldelse i din podcast-app. Det tager ikke mange sekunder for dig, men det gør en kæmpe forskel for os og i udbredelsen af Træningsteamen. Det er jo netop for dig og for jer, at vi laver Træningsteamen. For vi brænder virkelig for at hjælpe så mange som muligt med deres kost og træningsvaner. Og hvis du vil læse mere om Styrk og hvad vi ellers foretager os, så kan du klikke ind på styrkmig.dk eller følge os på Instagram under navnet styrk_dk. Nu er der vist ikke andet end at sige tak fordi du lyttede med. Vi høres ved.